Morgen til en lille hilsen hernede fra, ja, tro det eller ej, broen. Jeg har lige hoppet herned en tur efter at have kørt min kære mand på arbejde og senere til julefrokost. Der har jo været rigtig meget på min væg, på min tidslinje, både på min side på Facebook og på min privatprofil omkring stillestund de sidste par dage. Og jeg er også blevet spurgt af rigtig mange om, jamen er det så en sove-app, du har lavet? Jeg troede, det var en mindfulness-app. Og det hænger jo sådan sammen, at det kommer jo lidt an på, hvad du vil bruge den til. Det kommer lidt an på, når du sætter dig ned, at du sådan set har planlagt at lave. Det er også sådan, at for at praktisere mindfulness, så kræver det altså et vis overskud. Og rigtig mange mennesker har ikke det overskud, fordi de simpelthen ikke får nok søvn. Så derfor sker det for rigtig, rigtig mange mennesker, at de rent faktisk falder i søvn. Det øjeblik, at de sætter en app på og rent faktisk tager en lille pause til sig selv. Det er der i og for sig ikke noget galt i overhovedet, og jeg er da super glad for, at der er så mange mennesker, der rent faktisk får søvn takket være stillestund, og får søvn takket være, at de kan blive lullet lidt i søvn af min stemme. Og det er sådan set også helt i orden, men før eller siden får du forhåbentlig det her overskud til at kunne begynde at holde dig vågen, og kunne begynde at fokusere og være mere opmærksom på at følge øvelserne, uden at falde i søvn. Og så er det, vi begynder at tale om mindfulness. Men jeg ved også, at der er simpelthen jo rigtig, rigtig mange mennesker, som sagt, som ikke får søvn. Mange mennesker med stress, eller med smerter, eller med andre udfordringer, med tankemøller. Det kan være mange forskellige ting. Og hvis man ikke får søvn, så bliver vi irritable, så bliver vi trætte, så bliver vi ikke det bedste selskab, så bliver vi kort lunte, så bliver vi frustreret endnu mere måske, end vi allerede er i forvejen. Og så tanken om måske så at skulle sætte sig ned og holde en pause 10-15 minutter om dagen, den er måske lige morsom nok, så det kommer ikke så meget til at ske. Så hvis jer, der har det sådan, måske lige kan starte med at få sovet og få hvilet og finde det her fornødne overskud til at kunne praktisere mindfulness, til at begynde at bruge øvelserne, til de jo selvfølgelig oprindeligt var lavet til, at træne bevidst nærvær, for det er jo det hele handler om, bevidst nærvær. Jamen, så er vi ved at nå derhen. Men som sagt, frustrer dig ikke over, og bliver ikke irriteret over, hvis du falder i søvn. Der var en venindes mor, der nævnte for mig i går, at jamen, altså, hun falder jo i søvn hele tiden, Jette. Og det er også okay. I et stykke tid. Men på et tidspunkt, så skal du måske også lige kigge på, hvorfor er det egentlig, jeg falder i søvn? Er det fordi, jeg bare er doven? Er det fordi, jeg er træt? Er det fordi, det er for svært? Og måske lige med lidt kærlig opmærksomhed kigge på, jamen, kunne jeg måske godt holde mig vågen, hvis jeg gad? Hvis jeg vidste, at det ville betyde noget og nytte noget, hvis jeg rent faktisk holdt mig vågen. Så der er mange tanker, og der er mange ting, der måske skal overvejes. Og jeg er bare rigtig, rigtig glad for, at så mange af jer har hentet den ned. Jeg kan jo følge med inde på diverse statistikker, og jeg må sige, der har været godt gang i den den sidste uges tid her, så det er rigtig dejligt. Men husk, stik nu ikke alt for store krav til dig selv. Man bliver heller ikke doven og tænke, så skal jeg kun bruge den til at falde i søvn til. Men mindre du selvfølgelig træffer den beslutning, så er det bare ikke mindfulness, vi træner, og det er også helt okay. Men så er det bare en anden måde, at den bliver brugt på. Så det var egentlig bare det, jeg ville sige. Jeg har også skrevet en blog, der hedder det her med, og så sov nu da. Den ligger også inde på siden, hvor der også ligger andre tips til at kunne sove. Og jo, stillestående er også et af tipsene til det, bestemt. Fordi den er også god til at falde i søvn på. Men den er også fantastisk til at træne bevidst nærvær, så du får alle de her fordele ud af at være mindful. Og den synes jeg, du skulle se at komme i gang med at bruge. Kan du have en vidunderlig dag, og lige tjek den her skønne udsigt. God weekend.